Den amerikanske valgkamp er på sit højeste. Bølgerne står højt for præsidentkandidaterne hos både republikanerne og demokraterne. Alle valgkampe er finansieret på en speciel måde. En ny metode er i år taget i brug af Bernie Sanders. Små persondonationer præger hans kampagne. Men hvad er grunden til, at han benytter sig af denne metode? Og hvad kan det sige? Jeg sidder her i studiet med professor i amerikansk politisk historie, Torbjørn Gundertofte Larsen. Velkommen til dig. Tak skal du have. Hr. Gundertofte, kan du fortælle os lidt om, hvordan partiet Demokraterne opstod? Ja, det kan jeg godt. Hvis vi starter med at kigge på, hvordan det er nu, så har vi jo i det amerikanske politiske system, der har vi demokraterne og republikanerne som oppositionspartier til hinanden. Dengang der havde vi også de to partier, men de er også et samlet parti, som er oppositionsparti til det føderalistiske parti, som var det første amerikanske parti i USA. Republikanerdemokraterne de opstod i 1791 og blev delt så i 1828 til at være i to, så det var så der, man fik det demokratiske parti, som vi kender med. Og de grundholdninger, det demokratiske parti havde dengang, afspejler de sig i dem, de også har i dag? Altså dengang, der var demokraterne, det de stod for, det var, at de var de små mænds parti, de var landmændenes parti. De var meget imod det aristokratiske styre, som man kendte fra England. Og de var også meget imod industrialiseringen, fordi de følte, at regeringen støttede mere industrialisering frem for at støtte de små landmændene osv. Så på den måde, så er de meget ens i, at de er landmændenes parti. I dag der er de så meget, de er det man kalder for det liberale parti i USA, mens republikanerne er mere det konservative parti. Og de er sådan lidt med Obama så i spidsen, der har de været lidt mere socialliberale. Okay. Tak for det, Gundertofte. Tak for det. Vi har vores korrespondent ude og snakke med amerikanere. Nogle af de kernevælgere, som har fulgt med demokraterne hele vejen. Ud til dig. Mange tak, Martin. Jeg står i Central Park, hvor jeg er ude og snakke med nogle politisk engagerede borgere omkring deres tanker ved det kommende valg her. Og her står jeg med en politisk aktiv borger. Hvad hedder du? Jeg hedder Tyrone. Og hvad tænker du på at stemme her, republikansk eller demokratisk? Jeg tænker, at jeg vil stemme demokratisk. Og er der en bestemt politiker, som du kunne tænke dig at støtte? Jamen, jeg finder Bernie Sanders meget acceptabel. Jeg synes, hans holdninger de er meget gode. Er der noget specifikt, du tænker på? Jeg kan godt lide hans måde at opbygge velfærden, den velfærdsmodellen, så at sige, her i USA. Okay, mange tak for det. Man kan jo se, at landet generelt bliver meget splittet op, ud fra hvorvidt man stemmer republikansk eller demokratisk. Vi ser for eksempel, at nordstaterne har en tendens til at stemme mere demokratisk, kontra sydstaterne, som stemmer mere republikansk. Det passer også med liberale og konservative. Er vi på igen? Yes, så er vi tilbage. Okay, for at opsummere her, så kan man sige, at 55-60% af den hvide befolkningsdel i Amerika, de stemmer republikansk. Den resterende del, eller minoriteterne, de sorte, asiaterne, latinamerikanerne, de har en tendens til at stemme demokratisk. Det vil sige, at den kernevælgeren, kan man sige, for demokraterne, det vil være en ung sort mand med lav indkomst, der bor i nordstaterne. Tilbage til studiet. Velkommen tilbage i studiet. Vi beklager de tekniske fejl, men mange tak skal du have, Frederik, vores korrespondent i USA. Vi her i studiet har fået besøg af Tobias Jensen, politisk kommentator og kendt mag i amerikansk politik. Velkommen til. Mange tak. Kan du starte med at fortælle os lidt om, hvem er Bernie Sanders og hvad er hans holdninger? Altså, Bernie Sanders, jeg vil hellere stedet på holdninger, så ellers i formål. Bernie Sanders generelle formål, det er jo det her med, at han prøver at få etableret et mere solidarisk samfund i USA. Han prøver at få indført ting som fri uddannelse, bedre ældrepleje og sygepleje for den sags skyld. Det minder lidt om det danske samfund. Ja, nu siger du det danske samfund. Kan man sammenligne det danske samfund og det Amerika, som Bernie Sanders gerne vil opnå? Man kan ikke sammenligne det, eller på mor på kan man, altså det er jo to forskellige størrelser, vi snakker om, så man kan aldrig få indført et helt, et samfund som Danmark i USA, men man kan jo godt komme derhen af med ting som fri uddannelse, bedre ældrepleje, og så videre. Det lyder altså som om, at en af Bernie Sanders hovedformål, det er at mindske social ulighed. Er det rigtigt?
Det er klart et af Bernie Sanders store hovedformål, det er der med, at han ønsker at mindske social ulighed og økonomisk ulighed, for den sags skyld. Og det er egentlig noget, mange mener, at det er hans ultimative varemærke, det her med, at han ønsker mindre ulighed. Og Bernie Sanders han scorer også tårnhøjt mellem vælgerne, hos vælgerne, med hans autenticitet. Altså folk tror på den, han er. Han kommer ikke med pis og papir. Undskyld sproget. Ja, men det lyder som om, at den her autenticitet, den kommer også igennem valgkampen. Altså, de små donationer er jo det, som driver hans valgkamp. Er det rigtigt, at Bernie Sanders bliver drevet frem af hans vælgere? Det er klart. Det er en stor ting, at vælgerne tror så meget på ham, at de donerer til ham, og han faktisk kan køre sin valgkamp på sine vælgere. Modsat kandidater som måske Donald Trump, som selv finansierer sin valgkamp. Ja, okay. Ja. Mange tak til jer begge to. Vi kan runde af for i aften. Og herover fik vi et overblik over Bernie Sanders og Demokraterne. Mange tak fordi I så med. Til at han benytter sig af den metode. Og hvad kan det sige? Hvad kan vi sige? Hvad kan vi sige? Den amerikanske... Du skal holde i kæft. Gå ud. Du vil gå ud. Hvad er det her? Ud! Ud! Sidder og laver selfie bag en hold i kæft. Jeg har Tobias Ja. Sådan nikker han lige. Jeg har Tobias. Du kan ikke sidde derovre. Hvorfor er du derovre? Fuck, du siger noget. Okay, nu er jeg klar. Nu er jeg klar. Ud! Ud! Var imod det, fordi amerikanerne, det kunne de ikke lide, de kunne mere med frihed og... Jeg kan ikke tage seriøst. Jeg har Tobias Jensen, politisk kommentator, og Torbjørn Larsen, amerikaner. Jeg har Tobias Jensen, politisk kommentator. Du skal ikke nikke. Du må ikke nikke. Det må du ikke. I skal ikke sidde. Så jeg kigger lige der. Okay, jeg kigger over, så sidder I bare. Nå, ja. Velkommen til jer to. Tak skal du have. Tak. Kan du fortælle os lidt om, hvordan... Hvad skal du fortælle os om? Kan du fortælle os lidt om Bernie Sanders og hans holdninger? Hvad er det, der gør ham så specielt? Det kan du lige vande på, jeg kan. Det kan du tro. Altså, Bernie Sanders, han er jo det her politiske forhoved. Det er et... Forehead! A big ass forehead!